I Wise Group der er vi flere forskellige selskaber med hver sit speciale, så vi hjælper vores kunder og vores medarbejdere på tværs til at blive bedre. Vi gør hinanden bedre. Man kan sige, at Wise Group tilbyder bredden, og K2 tilbyder spidskompetencen inden for headhunting. Hos Sales Only, der brænder vi for salg. Hos Sales Only, der er vi alle sammen sælgere, og der forstår vi, hvad der skal til for at agere i salgsbranchen. Det, som adskiller os fra andre, det er, at vi arbejder udelukkende med afsæt i HR. Vi tilbyder højt specialiserede kompetencer inden for området. Herudover så har vi en stærk svensk koncern i ryggen. Så for den slags virksomheder, som ønsker en pan-skandinavisk løsning, så er vi en slags one-stop shop for dem. Når vi påbegynder at samarbejde med en kunde, så investerer vi meget tid i at lære dem at kende. Vi ønsker at få så meget information på meget kort tid, at vi kan blive en god trusted advisor for dem. Hos Sales Only er værdier ikke bare ord. Det er noget, vi lever. Det afspejles i vores personlighed og vores adfærd. Når man er passioneret omkring sit job og har oprigtig interesse i andre mennesker, så mærkes det. Og det tror jeg, kandidaterne oplever, når de er i proces hos os. Vores hverdag i Wise Professionals, det er fuld af energi, entreprenørskab og digitalisering. Og vi tilbyder vores kunder og kandidater fleksibel arbejdskraft. Vores værdier er centrale for mig. Passion, kvalitet, vækst, det siger det hele.